Jeg skal vise dig noget fuldstændig vildt. ChatGPT, de har lavet en app, som jeg synes, du skal tage og tjekke ud. Man kan tale til den kan tale til dig, og man kan også tage billeder i den. Man kan selvfølgelig også skrive, ligesom man kan i almindelig ChatGPT. For at teste den ud, så tog jeg ned i mit lokale fitnesscenter, og så tog jeg et billede af noget træningsudstyr. Og så bad jeg den om at forklare mig, hvordan man brugte det her. Og så gav den mig en forklaring på, hvordan man bruger det. Og ja, det var sådan set vildt nok jo, ikke? Men så bad jeg den om at finde en video til, hvordan man bruger det her udstyr. Og så gjorde den da bare det. Så har den lige givet mig 5 videoer, som den har fundet på nettet, med links til YouTube, hvor man så kan gå ind og se, hvordan man bruger de her øvelser. Og altså, det er helt sindssygt det her. Det kommer til at ændre virkelig, virkelig meget. Det betyder jo, at man fremover bare kan tage et billede af et eller andet stykke udstyr, som man skal bruge, eller noget, man skal samle, og så kan man få vejledning i det. Det kan betyde også, at man måske ikke engang behøver at kunne forstå hele den situation, man står i, for at få hjælp til den. Fordi altså man skal jo vide, hvad det er, man ser, for at kunne søge efter, hvad det er, man får løsningen på det. Og her kan man bare tage et billede. Man kunne forestille sig, at det kunne være en hjælp til mennesker, der havde problemer med overblikket, hvor så kunne man tage et billede af et fuldstændig bumpet køkken med en masse rod, eller en eller anden kompliceret situation, og så bede den om at komme med forslag til, hvor man skal starte henne for at få styr på den her situation. Det er helt sindssygt det her. Og noget af det vilde er, at det er bare standardudgaven af GPT. Hvis man tager sådan en custom GPT'er, så kan man fodre den med sine egne vejledninger, så man er sikker på, at det er de rigtige vejledninger. Den finder ikke noget på YouTube. Og jeg skulle til at sige, at det bliver vildere nu, fordi det vilde er, at hvis man har sine vejledninger, i hvert fald indtil videre, så længe det er tekstbaseret, så lad os sige, at vi har vores vejledninger på dansk eller på engelsk. Hvis vi så har en bruger, som hellere vil have instruksen på ukrainsk eller polsk, jamen så kan de da bare bede om at få, altså tage et billede og bede om at få den tale ukrainsk til den, så får den svaret på ukrainsk. Altså det er helt sindssygt det her. Jamen, og det var da bare lige det, jeg vil dele med jer. God weekend.